kærlighed til mig. Kærlighed til at acceptere fortiden, som den er, og kærligt give slip. Kærlighed til at være til stede i nuet, og bare være med det, som er. Kærlighed til fordybelse i det, som er, og det, jeg gør. Kærlighed til lysten, til fred og ro og balance. Kærlighed til at være autentisk og stå op for den, jeg er. Tur sige mine meninger. Kærlighed til at sige fra over for andre, som vil pålægge mig deres meninger, holdninger, værdier, ønsker, behov. Kærlighed til mig selv, når nogen prøver at give mig skyldfølelse. Kærlighed til, at jeg kan sige fra og fortælle dem, sådan er jeg, og have det godt med det. Kærlighed til mig selv i at sige fra og turde at sige, jeg har ikke brug for din billigelse. Jeg har ikke brug for, at du værdsætter mig. Din mening om mig tilhører dig. Den har ingen betydning eller værdi for mig. Det vigtigste for mig er, at jeg elsker mig selv. Min mening om mig selv vil altid være højere end din. Jeg vil aldrig være afhængig af din mening, for at jeg kan lide mig selv. Jeg vil ikke give ansvaret fra mig. Min kærlighed til mig selv er mit ansvar. Styrken i den kærlighed til mig.